Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til Endnu mere Pixelmon. Øh, I dag, der øh, Ja, man bliver, ikke, øh, man bliver godt nok ikke efterladt Det gør man godt nok ikke um, øh, Der er nogle flyvende nogen dernede Yes, uh, øh, men ved hvad øh, Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til Endnu mere uh... Øh, Pixelmon Herinde på serveren øh, Det meste lag er fikset øh. Så det er selvfølgelig super uh, Men ved du hvad uh, I dagens episode der skal vi simpelthen uh, Tjekke uh, hvad det? Okay, For det første hånd Okay godt så Så det er ikke de samme den her gang Hvilket jo altid er noget uh, Men uh, i dag Der skal vi simpelthen få trænet uh, En lille bitte smule op her igen uh, Jeg ved det godt uh, Det var faktisk det vi skulle sidste gang uh, Men det gjorde vi ikke alligevel Fordi at, uh, sådan er det jo men, uh, hvad var sidste gang der, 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 gik vi altså i gang med Hunts i stedet. Jeg vil lige meddele, at det meste serverlag, det er altså væk, som vi kan se her. Og det er altså kun, der er kun lag lige nu. Fordi at folk stadigvæk er i gang med at prøve at finde world border og, og, og så videre. Der er jo nogen, der har gået ud til world border, men der er nogen, der prøver at fylde hele mappet ud. Og jeg har altså ikke world generated øh, alting. så Øh, tak, tak dem der er ude og udforske hele verden øh, For laggen øh, jeg, Mere kan jeg ikke gøre øh, Okay øh, Så øh, Så yes øh, det, må I, det må I sgu tak Fordi at øh, lige nu øh, Der er det altså kun på grund af det øh, men, men det her lag her Det er jo ingenting i forhold til I, i går og i forgårs Især i forgårs I forgårs var, var godt nok hæftig øh, Men jeg ved hvad Jeg har fået opgraderet serveren Og Øhm, så kan jeg selvfølgelig opgradere noget mere, hvis, øh, hvis det nu endelig skulle ske og lægge noget mere. Ved du hvad? Der er en kakuna hernede. Der er en kakuna hernede. Øh, måske vi kan træne mod den kakuna. Så tager det her. Bær her. Hvad level er du? Du er level 10. Uh, ja tak. Easy XP her. Lad os prøve på pound. Den er nu godt nok bare bug ikke? Nu bruger den godt nok harden. Uh, men hvis vi bruger bubble. Ja, yeah, ja, yeah, det går også udenom defense, og det er ikke uh, dårligt imod... Øhm, uh, ja, prøv at se, hvor smooth fights de er nu. Det er super. Uh, Magic du skal æde med også lige uh, have en omgang til her Hov, jeg kom til at åbne mit inventory, men det er jo, hvad der sker. Lad os bruge Bobble her. Den har simpelthen tackle Den har simpelthen tackle, Den er level 18, mand. Okay, okay, okay. Uh, I see, I see. Uh, hvis vi bruger growl Så den er Bare lige for at lower den en lille bitte smule Så der er en lille bitte smule lag endnu uh, Og det er der jo desværre ikke noget at gøre ved øh, uh, Sådan er det jo bare uh, Men ja, ja, ja ja Nu gør vi altså dens attack så lav At den næsten ikke kan skade os Håber jeg på så uh, sådan der pound, lad os se her Du skader stadigvæk ekstremt meget Ved du vi kan godt tag et slag mere, inden vi skifter. Uh, men det var da utroligt. Hvad? Magic Harper, du er bare heldig med dine ting der, eller, eller hvad sker der, mand? Og ja, okay, Pokémon lader os skifte til... Uh, Geodude lige nu. Geodude er nok ikke en, jeg vil beholde på teamet. Det er simpelthen på grund af... Uh, hvad hedder det? De her forskellige... Vi bruger rollout her. Sådan er. Rollout skulle gerne skade mere og mere per runde. Så det er selvfølgelig fantastisk. Sådan der, skide godt. Okay, det var ikke meget XP, vi fik ud af det. Øh, men... Øh, det var fint. Det var fint. Sender du skal også træne, Så Jeg tænker, vi skal. Vi skal have den op i udvikling nu. Øh, det tænker jeg. Vi skal have den op i en lille bitte udvikling. Øh, så det... Øh, det kunne jo selvfølgelig være fedt. Jeg så dig næsten ikke. Du var basically camoufleret. Øh, der var også nogle af jer, der så min... Øh, min video... Øh, angående. Eller min video øh, i går. Øh, og påpegede at jeg sprang over en øh, Masterball Og det havde I sjovt nok i Der var sgu en Masterball jeg gik forbi øh, Den har jeg så været nede og hente øh, Og I kunne se i mit øh, inventory Eller i min, i min kiste og, og så videre At øh, jeg har altså også været ude og kigge efter nogle ting her Hvor er den Kakuna? Hvor? Where? Er den oppe på... Altså, er den op på trætoppene? Eller hvor er den henne? Jeg kunne rigtig godt bruge den til noget XP lige nu. Altså, det er easy XP. Come on, man. Come on, man. Okay, vi graver os lige igennem her. Så må vi hoppe op. Lave noget trappakur her. Sådan der. Nice. Kakuna er I heroppe? I er heroppe. Nice. Nice, nice, nice. Alright. Skide godt. Øh, uh, boble. Ja, yeah, tak. Sådan der. Bare har den. Ja, yeah, ja, yeah. Bare gør de. Bare gør de. Sådan der. Easy XP. Let's go. Uh, vi skal også lige ned og nok den her. Bum. Sådan der. Jeg tænker, at uh, jeg vil spide den her proces rimelig meget op. For uh, i hvert fald min pebble op i det level, den udvikler sig i. Så vil jeg i hvert fald komme tilbage til Jeg Skal vi lige se her? Wiki. pebble Evo. Det er level 16. Okay. Hallo you little... Øhm... Um, du er skræmmende. Yes. Uh lad, os, uh lad os få gjort det, og så uh, vender jeg tilbage til jeres smukke, smukke ansigter. Aha. En boss. Lige her. Lad os... Uh, lad os prøve. Uh, Geodude, forhåbentlig kan natten Ghost, ikke særlig effektiv, fantastisk. Uh, rock throw, forhåbentlig kunne virke. Se her. Åh, oh, det skader bare overhovedet ikke nok. Uh, Rollout, er du hurtigere? Nej, du er ikke hurtigere. Okay, Starly, du må altså lige ofre dig her. Quick Attack. Ja. Yeah. Det skader bare ikke helt så meget, som jeg havde lyst til. Uh, God damn it Gerud, hvorfor? Come on, man. Vi skulle have startet med Geodude, hvis vi ville have vundet den. Rip. Og Reno. Øhm. Um, Nino Rain. Kan du gøre et eller andet double kick? Forhåbentlig. Skader det en lille bitte smule? Ja, yeah, nej. Nej, ikke helt. Ikke så meget, som jeg havde lyst til. Ember. Come on. Come on, Ember. Branden, den. Something. Do something. Uh, vi har altså ikke... Uh, Dammit, okay, vi har altså ikke nok Pokémon til det her Dammit, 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 okay uh, det kunne ellers have været fedt, lige og nok den der Hvis vi hurtigt skriver home Vi hiler op, og den her har jeg altså fået af, ja, jeg købte den for uh, 3000 uh, coins Det var faktisk, jeg vil, jeg vil dømme det som billig, uh, men ja, uh, yeah, det, uh, det finder vi ud af Den er garanteret i sporten Ja, jo, jo selvfølgelig er den det. Selvfølgelig er den det. God damn it. Okay. Øh, FBO. Det kunne ellers have været Easy XP. Øhm, hvor har vi noget, vi godt kan træne imod? Sentret level 6. Nice. Okay. Lad os bruge Bubble her. Sådan der. One-shotted. Nice. Skide godt, Egon. Øh, uh, vi har en Ekens level 16. Okay, du vil nok gerne angribe mig, men jeg vil faktisk selv stikke i kamp med dig. Sentry level 7. Og så jeg boble er du stærk? Du er lige præcis ikke stærk nok. Hvad hvad? Det er også i orden. Det er også i orden. Lad os bruge Pound her. Boom. Nice. Hvorfor trykker jeg drop all, og så tager det alligevel? Jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg kan godt finde en boss lige nu. En boss, det kunne ikke gøre særlig meget. Øh, uh, det var selvfølgelig træls, at jeg ville prøve at give Pebble XP, fordi så kunne vi godt have fået noget, uh, noget easy uh, damage ind på den der pedof. Men uh, jeg er sådan noget og det var hvad der sker. Uh, så so, uh, yeah. ja, jeg, uh, jeg vil prøve at se her. Uh, uh, jeg vil prøve at se her rundt omkring, kan vi få et eller andet. Vi er så tæt på. Jeg ved der er en Geodude hernede Men hvor er han Han er der Nice Det skulle forhåbentlig gerne være super effektiv øh... Ja super super effektiv øh... Hvad hedder det uh, XP her Vi er simpelthen i level uh, 16 Jeg kan ikke se en skid har vi på bright Det har vi Ripperino uh... Hvor er du henne, Gio? Hvor er du? Gio, dude Hvor fanden kan du være henne, mand? God damn it. Du er heller ikke hernede Nej, du er et eller andet sted herover, Og jeg kan ikke se en skid Lad os se her Du er Er du inde i det der? Prøv at vi lige graver dig ud her Nej, du er der. Du er lige ved udgangen. Okay. Nice. Jeg er blind. Jeg fokuserer alle mulige steder, jeg ikke skal fokusere på. Du skal ikke ned i vandet. Du skal ikke gribe Come on. Okay, ram. Please. Thank you. Sådan der. Bubble. Den er. Bobber. Den har sturdy. Okay, fair nok. Fair nok. Smackdown. Uff. Ja, yeah. ja, ja. Okay. Bobber. Sådan der. Skide det godt, Egon. Okay. Hvor tæt på er vi? Hvor tæt på er vi? Vi er langt fra. Okay, nice. Uh, det var ikke lige det, jeg håbede på. Uh, men ved du hvad? Lad os uh, få trænet bare lige det sidste her. Og så vender jeg tilbage til jeres smukke, smukke ansigter. Enten har vi den nu, eller... Ja, vi har den nu. Okay, nice. People up, please gå væk. Please gå væk. Jeg kan, ikke, jeg kan ikke, se en skid. People up, come on. Come on, come on people up. People up, må jeg styre kameraet? Nej, okay. Come on, man. Det hader, når det her det sker. Jeg hader, når det sker. Men Peplup er altså ved at udvikle sig Og det er selvfølgelig super super fantastisk Det er mega mega cool der os se her Masser af lyseffekter her Men vi kan sgu ikke se dem lige nu Fordi vi er nede i fødderne på os selv Så ja, det er selvfølgelig super Printplop Nice Metal claw lærer vi simpelthen Hvor er det lækkert Okay Så vi har 40 Vi har 40 Vi har 35 og Nu har vi 50 Metal claw Mhm mm Og så får vi højere attack Arh, men det er simpelthen fantastisk der har vi dig simpelthen. Du er så dygtig. Det er du da. Du ser brand godt ud. Og ja. godt. Øhm, resten af holdet ved at øh, klare øh, det meste af øh, offcam. Øh, men altså, jeg ved ikke, hvad, hvad hold jeg skal stille op lige nu. Hvad er der på hånd lige nu? Niedorina. Aha. Øh Ja. Det er det, nej. Øh, så har vi badtøj. Du Ocean og Curlia. Okay, det er nogle relativt ikke sådan super nemme nogen lige at få fat i. Jeg ved ikke engang, hvor Curlia spawner. Jeg skal vi lige se her. Wiki, Curlia, uh, Biome, lad os se her. Birch, okay. Ja, det havde jeg så ikke lige set komme. Hvis vi lige trykker dag her. Hvor har vi noget Birch? Det har vi her. Ja, Birch. Og Birch, det er det ikke Birch? Jo, ja, det vil jeg nu nok mene. Alrighty. Nice. Nice, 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 nice. Det er jo simpelthen fantastisk. Okay. Skide godt, Egon. Um, det er selvfølgelig fantastisk. Um, hvad skal der ske her? Hvad skal, ske, hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Okay. Hvad er det her? Er det nogens egen? Nej, det er ens egen pokebattle dims der. Nej, hvor fedt. Og okay, så der er simpelthen nogle af jer, der laver en masse forskellige ting her. Øh, en ting, jeg skal huske, som jeg glemte her i starten. Ikke i den her kist, der ligger der simpelthen Foxy's taske. Og det er en Diamond Backpack, som jeg har fået af... Øh, jeg ved ikke, om han er på lige nu. Lasagne Victor? Lasagne Victor? Nej, du er her ikke. Jo, du er her ikke. Men øh, tusind tak til dig, og måske den hjælp, du har fået. Jeg ved det ikke. Øh, uh, lad os se hvad der er i. Foxys hammer, Foxys sko, Foxy bukser, Foxy trøje og Foxy hat. Team Rocket. Vi trykker den af. Så bare pas på. Og giv jer nu, for vi er for rå Team Foxy i chatten, tak. Um, <tryk> Team Foxy i, um, i, uh, I, i, i kommentarfeltet. Så kan det være, der poppe op, ligesom med den her kommentar. Jeg har efterladt det langt ind i videoen, så der er nok ikke mange af jer, der ser det. Så det er nemmere at få kommentarfeltet øh, for sig selv. Lad os se her. Øh, vi har selvfølgelig en masse ting, vi også gerne lige hurtigt vil af med her. Øh, og jeg skal snart til at sortere mine ting igen, og måske også lige udvide mit storage. Øh, men lige nu, der er tingene, som de er. Øh, og det er der sgu ikke Noget gør vi. Øh, men ved du hvad? Vi har så et Foxys taske. Vi har Foxys hammer her. Den er selvfølgelig også super, super lækker. Mm, mm, mm. Jeg tror snart, vi skal ned, og øh, jeg tror ved du hvad? Jeg tror faktisk, det vi skal nu her, det er, at vi skal ned, og så skal vi ned og mine. Prøv at se, der er stadigvæk folk, der kommer ind nu, øh, og ikke har været en del af, af alt det sjove endnu. Uh, det er simpelthen, jeg, jeg synes, det er så cool. VB One Shot, det ved hvad? det er selvfølgelig også i orden. Uh, please lad mig være dyrt. Uh, okay. Lad os lige hurtigt. For gravet os op her. se her. Uh, noget gravel. Bummelum Okay. Vi skal have noget iron her. Uh, vi skal have en lille bitte smule iron. Der er lige en lille bitte smule block lag lige nu. Det er nok fordi folk de rejser rundt. Uh, til. Uh, til, uh, til chunks. Uh, som ikke er loaded nogensinde. Uh, og det er der jo desværre ikke noget at gøre ved. Uh, se her. amethyst. Nej, altså fire mener. Of course. Det vil jeg gerne have. Uh, og noget mere Sofia her. Jo, jo. Skidt det godt. Uh, noget kolde her, ja, tak. Uh, mere iron til mig, tak. Ja, yeah, tak. Ja, tak. Og ja, tak. så er der nye år. Ja. aluminium, ikke? Jeg kan ikke huske, hvad det er. Nej, det er det jo ikke engang. Uh, jeg kan ikke huske, hvad vi bruger det her til. Uh, skal vi se herude i siden. Uh, Blah. Nej, hvad hedder det? Bag. Bag sig over Ingot Aluminium Man bruger det nok til at lave aluminium Jeg ved det sgu ikke Jeg ved det sgu ikke gutter um, At se her rundt omkring Er der noget andet interessant Op i de her ravines Der er lige en lille bitte smule iron Som jeg rigtig rigtig godt uh, Lige kunne tænke mig her Se herop Bum bum der skulle gerne være Iron lige her, og det er der også. Det er selvfølgelig fantastisk. Var der kun et enkelt stykke, jeg kunne se? Kunne jeg ikke se mere? God vi har ni stykker. Uh, men jeg gad jo selvfølgelig godt have noget mere. Der røg en masse cobblestone ned derfra, okay? Nice. Um, det er jo en kæmpe ravine det her, og den er jo nok blevet luttet, fordi at folk de er uh, skønt sig over uh, og bosætte sig her. Der var ikke lige så mange som i sæson 1. Uh, hvor at basically hele serveren boede uh, ved mig Men øh uh, Stadigvæk Stadigvæk boys and girls Øh uh, lad os se her Kan vi Få noget iron her Der var et hul Nice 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 Alright jeg tror det var det Jeg tror det var det Så lad os tage, lad os tage home Så lad os uh, Hvad hedder det Sæt det her i gang. Åh, oh, vi har noget charcoal. Det er rigtigt. Vi har noget charcoal. Skide godt, Egon. Skide godt. Alright. Uh, basic backpack. Jeg tror ikke, vi skal have dig lige nu. Den her batch case, den er tom. Uh, og det skal vi selvfølgelig gøre noget ved. Jeg healer også lige uh, her. Jeg uh, healer lige her. Og så vil jeg uh, til næste video have trænet... De andre op her. Resten af holdet her. Men øhm, pff, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal have på mit hold. Der er så mange muligheder. Det er jo ikke fordi, vi er restricted til noget som helst øh, her i Pixelmon. Fordi vi kan jo fange dem alle sammen. Vi kan jo fange dem alle sammen. Vi har set 14 forskellige. Og har fanget 11 af dem. Nice. Vi har 1% fuldført Pokédexen. Hvor er det fantastisk. Alright Men. Øh, tænker lige, at vi tager et, øh, tager et kig forbi sporen og ser, hvordan alting er hernede. Husk at læse reglerne, boys. Øh, skriv rules. Sådan der. Og så tryk hernede, når I skal videre på de næste sider. Jeg gider ikke have, at der er folk, der bryder reglerne, og så brokker sig over, at de er Okay? Så, og øh, der er batter lige her foran. Nice. Nice, nice, nice. Alright. Øh... Dy, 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 dy. Lad os se hernede. Og der var ikke nye hånds vel? Nope, der er ikke nye hånds Okay. Lad os lige hurtigt gå ned her til det første. Øhm, ja, hernede til det første. Øh. Du, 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 du. Det første Pokémon her. Har I noget interessant her? Altså, jeg gider helst ikke fortsætte til de nye byer øh, før jeg rent faktisk er nået dertil. Øh, men selvfølgelig er det noget, vi godt kan gøre. Lad os se her. Vi har ikke så mange penge. Og det er ikke fordi, vi har brug for noget, jeg tænkte bare, at det kunne være lidt fedt, hvis der var et eller andet. Vi kan købe en masse mail. Nej tak. Det er da det værste lort, man overhovedet kan købe. <laughs> det gør jeg absolut ingenting, udover at du kan skrive i det, you know. Alright. Hvor mange hygger så her i sporen? Der er faktisk rigtig mange af jer, der er begyndt at gå væk fra sporen. Selvom der plejer altid at være sådan 500 mennesker lige her. Uh, det er der så ikke den her gang. Okay, nice, nice, nice. Skide godt, Egon. Og ja, det første gym, det skal vi snart igennem her. Øh, og så ellers videre til 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Og så selvfølgelig også Elite. Lige nu er der ikke en Elite, som videoen den kommer ud. Men, øh, vi er meget, meget tæt på. Så, øh, yes, hold godt øje på Discord. Øh, hold godt øje i chatten, fordi at Eliten vil snart åbne. Øh, til jer, der allerede har klaret øh, gym, øh, gym 8 og op. Så øh, yes, øh, tusind tak fordi at I har set med. Jeg håber selvfølgelig at noget af den her video. Kunne I godt lide så selvfølgelig like, subscribe, tryk på klokken og alt det andet der. Og så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang. Shout out til øh, Solasen solasen.dk Yes. Nice. Skide godt. Hej hej.